så hende, der stiger på mig, imens jeg står og fumler med kameraet. Som om du ved, hvad fanden laver du? Hej. Så er det vlog-tid igen. Og I har fanget mig. Eller jeg har fanget mig selv. På en lille frisk gåtur. Skal lige have blivet om her. Sådan. Så håber vi, der er lidt læ herinde for mikrofonen. Det er sådan set det vigtigste. Nej, I har fanget mig på en lille frisk gåtur. Fordi jeg synes fandme, det er en øvedag i dag. Det regner. Det er selvfølgelig meget rart nogle gange. Der er lidt regnvejr, og det kan jeg faktisk godt lide. Men det er bare, jeg drømmer meget for tiden. Og det er ikke sådan nogle drømme, jeg kan huske. Men det er drømme, jeg kan huske, der har gjort mig ked af det. Så det er sådan lidt pissirriterende. Og så synes jeg bare, for tiden jeg mærker, rigtig blæser. Så synes jeg bare for tiden, det jeg mærker rigtig, rigtig meget, at der er nogle mennesker, som jeg måske rigtig godt kunne tænke mig at være en del af deres liv, som sådan lidt lukker i. Det er hvordan man skal sige det. Og det er sådan også lidt pissirriterende. Det er sådan noget, man skal på mange måder prøve at og abstrahere herfra og prøve at være ligeglad med. Så jeg tænkte en frisk gåtur ud i den danske natur og pruste lidt, blive regnet lidt igennem og kigge lidt længere end 5 meter frem. Det kunne være rimelig sundt, og det virker det til. Så kom jeg indenfor igen. Det var faktisk rigtig, rigtig dejligt at få en god tur, og lige blive skyllet igennem og så videre, og ja, min kasket er røgen af, og jeg sidder her med morgenhår, og skal lige faktisk til at sidde lige nu og ruder med computeren. Det kan man se, der er så hun ser mig herinde også. Sidder og overfører nogle billeder, jeg skal redigere for en kamera, at vi har været ude og tage nogle billeder. Ham Johnny, som man kunne se på sidste vlog, vi har været ude og tage nogle billeder. Eller han har, og så har jeg lovet at ville redigere det. Så det sidder lige overfører, og så skal jeg lige en tur under bruseren, og så ind til Aarhus til den her coach-samtale, som jeg ikke rigtig lige ved, hvordan fanden jeg skal sætte mig selv i gear til. Jeg har virkelig ikke lyst. Altså, jeg kan ikke se, hvad vi skal snakke om, og jeg kan ikke se, hvordan at hun lige skal kunne hjælpe mig. Fordi, mest af alt fordi jeg har en øvedag, men også fordi, at jeg jeg bare er uoplagt i dag. Og så tænkte jeg, og det kan man så vente om at sige, at det er så en god idé at ligesom at vlogge om det, men det er lige præcis der, hvor jeg tænker, det er lige nu, at det er en god idé. Det er lige nu, det er rigtig, rigtig godt at få lavet den her video, få tvunget sig selv til at lave den, fordi så kommer man rimelig meget op i gear. Og jeg sidder og stener helt vildt, fordi det regner sindssygt meget. Prøv lige at se. Det går helt amok. Wow, zoom-effekten. Der er med at fokusere på det. Kan man ikke få den til det? Jeg skal virkelig lære mit kamera at kende. Jeg kender ikke så meget til det endnu. I hvert fald for meget. Men det regner helt sindssygt. Men det er faktisk ret hyggeligt at sidde herude og lige ordne de her par små ting. Inden naturen går ind til Aarhus by. Og dumme flue. Så kan jeg lige spise en vindrue, kan jeg se. Så har jeg købt ind til formålet. Det vil jeg glæde mig til her. Dejligt med en drue. Det gør jeg egentlig glad. Skal arbejde på. Ej, det skal blive en god dag. Ligesom alle andre dage. My words were stolen on a train. Got a way to get back, but I'm going insane. You've got no one fast.
So how about you tell me about the time? It's 1:30 and I'm on the line. I've got you fast. And we don't know how to choose. We look around for the clues. And you and I will never be. My words were stolen on a plane. We were halfway up and I went insane. I've got no place to be. So lie to me about a place. Så fik jeg ordnet min indkøb, eller indkøb, eller i hvert fald kom ind og snakkede med den gode Tina. Jeg havde det helt glemt, at en af mine kammeraters kæreste arbejdede inde i den her guldsmedsforretning. Og det var det her ur her, som jeg skulle have kigget på. Det er simpelthen lige en tand for småt, men det kunne de selvfølgelig ikke lave. Og det vidste jeg egentlig også godt, at de ikke bare havde dele til at lægge til sådan et gammelt Tommy Hilfiger-ur. Så det vil hun undersøge, og så vil hun gerne lave det for mig, hvis hun kunne skaffe delene. Så det håber jeg lidt. Og så blev jeg simpelthen så perpleks, da jeg skulle ud igen derfra. Jeg vælger at købe mig lidt mad, og så skulle jeg have sådan en god juice her. Man kan købe, der er sådan en juicebar. Noget med en banan og noget. Sindssygt godt. Nå, der er sådan en juicebar, hvor at sådan ind i midten af det hele. Og så tænkte jeg, ja, de vlogs, eller vlogs, jeg ser, det er jo sådan nogle, for eksempel Dal-vlog, som laver meget med stemningsbilleder og sådan nogle ting. Så det tænkte jeg, det vil jeg også gøre. Det gjorde jeg også på Starbucks og sådan noget. Men imens jeg står og fumler med mit kamera, så står hende der, så kan jeg se, du ved, man kan sådan fornemme, at der er øjne, der sådan stiger på hende, ikke? Og det er så hende, der stiger på mig, imens jeg står og fumler med kameraet. Som om, du ved, hvad fanden laver du? Du skal da overhovedet ikke stå og filme mig, din klamme skid. Og jeg kunne bare mærke, at jeg blev ildrød i hovedet. Og vidste slet ikke, hvad jeg skulle gøre overhovedet af mig selv. Eller, du ved, så jeg fik det droppede vi bare igen. Så er jeg kommet hjem og har brugt de sidste par timer på lige at sidde på Facebook og redigere billeder og sådan nogle ting, og det har bare været pis. Altså, der er bare sket sindssygt mange ting lige pludselig. Det første, der sker, det er det sidste shoot, jeg var med Johnny på. Der var der nogle... det var Johnny, der havde fundet de her piger her, som skulle lave sådan noget horror noget. Og jeg var sådan set bare lige med som anden fotograf, og havde bare lige taget et par enkelte billeder af dem begge to, sådan noget portræt noget imellem de her skift her. Der var der nogle super fede billeder med den ene, som var smurt i noget blod, og lignede en, der var død og sådan nogle ting. Og dem var jeg i gang med at redigere, og sådan bare lige lynredigerede dem. Og havde smidt nogen på min Facebook, publiceret nogen på min Facebook, blandt andet brugt lidt som coverbilleder. Så har Johnny fået en lidt ubehagelig besked fra en af de her piger, at nu kunne de konstatere, at jeg havde brugt de her billeder, og det var de sure over, fordi at jeg havde ikke afleveret arbejdet til dem, og du ved, sådan noget bla bla, og det støder mig en lille bitte smule på manchetten, fordi jeg mener jo, når jeg har taget billederne, så har jeg også rettighederne til billederne, og selvfølgelig skal de nok få deres billeder, men nu havde jeg jo bare lige lavet de her små sneak peeks, men det betyder så, desværre, at så må jeg jo bare erkende, at jamen, der har jeg ikke været god nok til at kommunikere, og så får de jo bare billederne nu, og så må de jo beholde dem og gøre med dem, hvad de har lyst til, og så lader jeg bare være med at bruge dem overhovedet. Men det resulterede så i, at jeg var i gang, faktisk jeg havde lagt dem ud på sådan en modelside, hvor at man sådan viser sit arbejde og får feedback og sådan noget. Og da jeg så havde fået det lagt ud, så tænkte jeg, ej, så må jeg hellere slette det derfra. Og lige dengang jeg har gjort det, så var der en, der så skriver på Facebook. Hold da kæft, der er gang i. Nå, så er der så en, der skriver til mig, eller skriver på, laver et opslag i den der gruppe, at ham der, jeg har fundet tyven, jeg har fundet billedtyven og sådan noget.
det var så meget, hun mente, at jeg havde stjålet et eller andet billede fra hende, og hun har så skrevet til mig, du er i en time, alt muligt. Jeg forstår overhovedet ikke, hvad hun siger. Så hun er sådan en eller anden tosse der. Og hun brugte så argumentet, at du har jo slettet billedet, du har lagt op, så måtte jeg jo sådan forklare, ja, men det var fordi, at jeg er ikke lige helt klar på, hvordan, ja. Jeg har et godt råd, lad være med at blive fotograf, lad være med at købe kamera, fordi altså, der er hele tiden problemer. Jeg bliver sgu nødt til at holde mig til nogle få enkelte at tage billeder af. Der er altid et eller andet. Ja, det er lidt irriterende. Men jeg vil faktisk, selvom klokken den kun er 7:30, så vil jeg faktisk kalde det en dag, i hvert fald for vloggen. Tusind tak, fordi du kiggede med. Og jeg håber helt vildt, at du vil kigge med en anden dag, hvor jeg tager mig sammen til at lave vlog. Husk at smide en kommentar. Det varmer mere end du tror, og give et like, tip-top, tommel op. Og indtil vi ses igen, så må du holde dig lækker.